mange klovne, så skal du slå alle klovne. Skal du det? Nej, jeg skal Og ikke. Mogen, han tør ikke. Han løber jo bare. Han løber jo bare og skriger som en kvinde. Hvad så? Okay, nej, det er ikke farligt. Jo, det er det. Jeg skal ikke slås med klovnen, der har hugtænder. Så løber onkel sin vej ud på marken. Ej, okay. Jo, det gør jeg. Det kan jeg godt love dig, jeg gør. Hvis jeg ser en klovn med hugtænder, så er jeg den der væk. Okay, hvis der er nogen inde i bilen og klovn og alle klovnerne, så skal du sige bang, bang, bang. Nej, onkel han hopper kun ind i bilen og kører væk. Med mig? Nej, du skal da slås med klovnene. Nej, jeg skal ikke slå. Jo, du skal bide i klovnen. Mens onkel han kører væk. Er det ikke en aftale? Nej. Hvorfor ikke? Okay, du skal så slå. Så har jeg ellers... Det kan jeg jo ikke, fordi onkel han kører ud på marken i hans bil. Han skal jo skynde sig lidt og væk fra klovnene. Okay, det er ikke en god idé. Ellers så får du et par gaver. Så er du nødt til at slå endnu. Og så falder de ned i drikkedåen. Kan du synge højt? Skal jeg synge med? Okay. I dag er det onkels fødselsdag. Klar. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han ønskede sig, og med dejlig chokolade og kager til. Jeg vil så gerne puste dem. Okay, Ja. det kan jeg kan nu. Onkel han skal bruge hans hånd. Nej, det kan jeg kan. Jeg vil have min hånd tilbage. Jo, jeg vil have den nu. Du skal have, du skal have en anden hund. Okay, hvis jeg kan få en anden hånd, så er det også godt. Du skal få den her. En hund. Ej, jeg skal jo bruge noget, der kan sættes på igen, ikke? Det kan jeg. Du skal da ikke sidde og fodre din hund med onkels hånd. Er du ikke lidt makaber, synes du? Det kan jeg. Hvad? Det kan jeg ikke. Den må din hund her. Åh. Nej, du tager... Nam, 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 nam. Jeg henter lige politi. Ej. Hej, politi. Hej, hej politi. Okay, han er ikke kød. Det er det flotteste. Hvad er det for noget, du har der? Det er den her med prinsesser på. Er det med prinsesser på? Ja. Hello Kitty armbånd. Er det Hello Kitty? Okay. Mor, onkel bider mig. Jo. Jeg bider dig da ikke. Jo. Nej. Jeg niber dig i øret. Au, han nipper mig i øret. Han nipper mig i øret. Mor, han nipper mig. Kan du sige godnat, mor? Nej, jeg gider ikke at sige godnat. Du skal passe på, at du ikke falder ned. Det gør han heller ikke. Nej, men det var dig, jeg tænkte på. Jo. Jeg siger, at du skal ikke falde ned. Nej, det gør jeg ikke. Where in Spain are you living? Op der. Yes. But is it in La Calma? Ja. Yeah, you also live in La Calma. But
Tilda, do you have a swimming pool? Yeah. Yeah, you do have a swimming pool in Spain? Yeah. How big? What? How big? I'm so. So big. Oh, that's good. That's a big swimming pool. Jeg kan ikke gøre mig selv. Kan du gynge selv? Nej. Jo, du kan. Nej. Hold du fast. Ja. Er du sikker? Whee! Holder du fast? Er du sikker? Er du sikker? Er du 100? Woo! Woo! Whee! Har du fået nok? Igen. Har du fået nok? Har du fået nok? Har du fået nok? Er du sikker? Ja. Så vil onkel ikke gynge dig med, hvis du er sikker. Jeg er sikkert. Skal vi gynge mere? Ja. Hvad er tanken? Holder du for ordentligt fast? Er du sikker? Whee!